Hej, velkommen til julekalenderen. Det er den 7. december, og det vil sige, det er vi er klar til 5. afsnit, Dværgen Victor. Jeg håber ikke igen er så meget. Det er lidt kort afsnit i dag, fordi vi ikke har så meget tid jo, fordi vi også skal tage skole og gløk og sådan noget. Men det der sker, det er, at langt fra vores venner holder oppe på djævleværet, taget dværgen Victor. Han var dværgekongens tjener. Men de sidste par dage var han og hans familie blevet voldtaget gentagne gange af dværgekongen under voldtægtssæsonen. Og det sker det simpelthen, at dværgekongen var voldtaget alle dem i hans rige. Men det var Victor ikke særlig glad for. Så derfor har han begyndt at konspirere mod dværgekongen. Men vi vil se noget med tilbage til ham. Så tilbage til vores venner. Kasper havde vild lederen på grund af at Morley var blevet stresset. Han stod pludselig op og lagde hånden på Morleys panden og sagde: "Prøv lige at sætte dig ned." Morley sagde: "Nej, det gider jeg faktisk ikke. Prøv lige at høre, jeg er faktisk stresset." Så sagde Kasper: "Det er faktisk ret vigtigt det her. Jeg har forståelse for, at du er stresset." Og så var Morley bare totalt overrasket, for hun troede slet ikke, at Kasper var sådan en følsom fyr. Kasper fortsatte: "Men det knuste bare mit hjerte at se dig kold over for mig." Og så var de gode venner igen. Jeg håber I hyggede jer, og jeg håber I synes det var et godt afsnit. Følg med i morgen til et spændende afsnit.